Wait a minute. Der er en video. Og så havde man slik på min mund, det er slet ikke klar på det her. Nå, ja, men der er simpelthen en ny update. Og det er lige noget Galactus lort, det der. New powers. Hvad er det? Wait, what? Hulk smash. Ej, det er jo alt muligt godt lignende det. Men sådan det hovedsageligt virker det til, det skulle være, at der skulle være et Iron Man PY. Stark Industries, hvor Mr. Iron Man himself, han simpelthen skulle være. Ja, spændende. Nu er jeg færdig med min slik ind. Jeg tænker, det skal vi simpelthen spille lidt. Ja, der er ikke kommet noget nyt her spændende her, nej. Og så er der også kommet nogle nye challenges, ved jeg. Og dem kommer jeg nok til at gå lidt efter undervejs. Men det bliver ikke sådan hovedmålet. Men jeg kommer nok til at tage dem, og så dem jeg ikke når i dag, dem klarer jeg måske lige off-game. Så der kommer ikke en video som sådan den her gang med. Klarer hvor mange af de der challenges, det er uge 3, er det ikke? Jo. Men man skal finde hans trophy i Dirty Dogs, ja. Og man kan se her på mappet. Rip Frenzy. Det var altså et dejligt sted, synes jeg. Men ja, det er da også fint nok med noget nyt, der er det der. Så skal man have Kista Steamy. Hvad er det der? Kelsey Retail Row. Hvorfor er det, der er markeret der? Nå, okay. Og så skal man have Wood fra Weeping Woods. Ja, og man skal besøge Panthers Ball. Prowl, ja. Damage med Exploding Gas Pumps og Gas Cans. Det går det ikke lige når den dag, nu må vi se. Place Fire Traps, også meget nemt. Og så skal man eliminere Iron Man at Stark Industries. Så det er sådan en der igen, hvor der er party assist på. Så det er bare holdet, der skal gøre det. Så det er meget lækkert. Men det betyder nok også, at der ikke kommer så mange mennesker i Doom mere. Eller der kommer nok en del stadigvæk, fordi det er strong, det der våben, man får. Men må ikke, der er nogen del af den eller her også. Det er det spændende. Jeg tænker, at vi skal bare i gang. Jeg tror, det er en måned siden eller sådan noget, jeg kan V-box igen, fordi jeg ikke havde nogen. Og jeg har ikke brugt den eneste siden, udover den der. Nej, jeg har ikke brugt den. Det kommer til efter det her, fordi der er. Ja, det bliver godt. Gode skins. Ja. Der kommer sådan en fuld customizable superhero, du kan lave. Jamen, det er sikkert en mand. Nej, der er 10 forskellige. Der er 5 piger og 5 drenge. Ja. Men du skal bare have den ene. De ligner hinanden næsten. Altså sådan. Og så kan du ændre lidt på håret, på farverne, på ikonen, de skal have på tøjet. Om de skal have mask på og bælte eller hætte på. Og ja, alt muligt. Du har også ændret øjenfarve, om de skal lyse. Okay, hvorfor skulle man snart andre skins? Ja. Yeah. Holy shit, det er højt. Nå, jeg skulle til at sige, det er et stort sted. Hvad er højt? Og hvad? Altså, jeg kigger på mappet. Holy no. Shit. Nå. Holy shit. Frenzy. Men flyver det? Er Frenzy nede under? Ej, det er mest. Det flyver, gør det? Ja, det er det sådan løftet lidt. Åh nej, så det der lortet bjerg, det blev endnu højere. Fucking hell. Det er fedt problemer, yep. Ja, den er ikke lige det bedste. 60, yes, halv 3. Oh, okay, helt lukket med os. Jeg tror, det er derfor. Ja, det tror jeg også. Oh, 10. Ja, jeg kan ikke se noget. Og noget at sige, at de nok har været mere end os, så de ved, hvor der er loot. Det gør jeg altså ikke. Oh, nej. Panik. Ja, så begynder den at shake ham, og så kommer der sådan en stark tingling ind. Ja. Jeg ved ikke om noget med, det er perfekt. Det er ikke bare en sø. Jo, det ligner det lidt. Det ligner det ikke på mappet. Nej, det ligner da en bygning. Ja. Det kan også være, det først løber ind. Det kan være, der er noget nedere måske. Ja, det kan selvfølgelig godt være. Nå, det er 100% det. Men så sådan den sidste zone, så er der bare sådan 50-50, om man er ovenpå eller nedunder. Stol jeg lander på, det var måske ikke lige det. Jeg tror, det var næsten okay. Wait, der er sådan nogle Iron Man Lamborghinis her. Ah. Der er en anden, der er i WWE. Ja. Nå, Vaulten er herovre. Ah, du er det der larmet. Sådan en stark kiste. Ah. Med okay, en. De der kameraer, de skal lige få. En blood pump, og der er big shield til dig. Kom bagfra. Der er en herinde. What the fuck? Okay, sniper ikke lavet om i scope. Jo, det er det. Prøv at tage en sniper og scope ind. Ja, det er sådan sikkerhedskorten, der gik ud. Kæmpe stik. Ja, det er så lidt mærkeligt, det er ikke rigtigt. Vi skal ud og snipe. Du kan ikke se folk hoveder, det er kæmpe stort, den nye snipe.
lige så jeg kan komme ind igennem vinduet her. Det kan man vel godt. Ja, ja, ja. Og bandager. Ja, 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 ja. En ramt hvid. Han er ramt hvid igen. Han har 1 HP. Ja, der er nok ham lige. Nice. Det var ham, der er lukket. Den sidder bag en plus. Han er krattig med timeout. Men han kan ikke ramme ham. What the fuck? Han er død. Nå, okay, nice. Iron Man. Ham er over mig. Jeg har med... Ja, der bælter jeg fordi. Han er død. Iron Man. Og han har en big pump også. Okay. Okay, hvordan fungerer de her? Pjong, pjong, pjong. Er der én ting, eller er der to ting? Så jeg tror kun, der er én. Og så... Åh, man kan sådan... Åh, oh, wee. Slow fall. Så der er en ny superkraft. Ja. Yeah. Han er ramt 31. Han er ramt 31. Oj, mate, den blokker sådan på. What the fuck? Det gjorde den også i det der game mode. Ja, yeah, lukker den. Den er ikke på dem der. Den skader sig kun 20. Han er low. What han the fuck? Død. Så er puner han mig bare. Ja, han er puner han mig. Det er ovenpå. Okay, der lukker den. Okay, den lukker sådan lidt på en eller anden måde på. Jeg har en HP, jeg healer lige. Okay, god idé. Skal jeg se på bygninger? Kun 20 også. Okay, så det er ikke sådan noget med, at de skader vold meget på bygninger, de her. Det er ikke sådan en fire trap som sin challenge. Jo, okay, man skal 3 stykker. Nej, han har ham 4. Han har fået medkit eller andet. Han har ham 4, så videre med op. Han er nok. Nice. Er det vores fire trap det her? Ja. Yeah. Okay. Oh. Og det er bare en robot, eller hvad? Ja. What the fuck? Det er så mærkeligt. Robot, chill out. Hvor tog hun ind? Ingen idé, jeg er bugget i et crash pad. Du bliver tøjsplaceret under mig. Okay. En nok. To der lige på mig. En ram. Fuck. Han har en big pump her mere. Og fuld skjold. Det er ikke der fedt. Og han fischer ud igen. Han er død. Kæft noget loot hernede. Han har bare ikke bygget der. Hvad var det? Der er altså to. Er der to ting? Våben. Ja. Må se. Iron Man's Unbeam. Og der er så cooldown på. Holy fuck. Værsgo, kom en gang på igen. Nej. Okay, det tager jeg. Hvis du vil have den da, så. Er den ikke hurtigere med boost? Men er den ikke uendelig benzin? Jo, den har endelig benzin også. Den recharger. Det er så super smart. Ja, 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 ja. Og så boost, det ryger. Ja, okay. Det er, jeg røg ud. Det er godt. Det er, den sejler sgu direkte over til. Det er faktisk længere. Hurtig over vand. Ja, den er ikke dum. Hvad skal man have? Man skal bare lige besøge det. Tror jeg, men det kan ikke registrere. Hvorfor gør den ikke det? Vi skal helt vejen op. Sådan det. Det er råd, ikke? What? Jeg tog rundt, at man sætte det der. Det er også... Ja, men det er fedt, fedt nu. Hvad var det af? Når Iron Man tænkte det? Ja. Yeah. Bare du vidste. Fuck, jeg... Fuck, jeg... Ej, jeg ved ikke, hvorfor det var. Var det mig? Nå, var det for sikkert, du gik efter, eller var det mig? Lorte hitbox, du er ikke der. Lorte en. Han er lige her. Jeg rammer ikke. Jeg rammer ikke en. Hvad helvede. Jeg fik en, med Iron Man. Okay, den skyder hurtigt alligevel. Jeg laser en. Nå, jeg ved en mere. Der er sådan en kineserskin, der bare er blevet laseret. Okay, han skal... Oh, fuck. Okay, den, man står meget stille, når man skal bruge den der laserstråle der. Den skader 90, tror jeg. Den lame. Jeg overvejer at lande på lame, mand. Hej, Beamse. Jeg er et medkit. Hey. Jeg vil se, så sådan... Oh, ja tak. Vil du have så minis? Det kan jeg godt holde derfra. Det har du ikke. Ja, okay. Du har en tjokkel. Du er på vej. Lige ved. Okay, han har fået en big bomb. Ja, det er jo fedt. Mate, du står bare der og kigger. Du gør ingenting, vel? Åh, i helvede. Så kan jeg ikke bygge. Det er fedt. Så kan man ikke bygge. What? Han har 100. Okay, så lige her. For der er sådan en lille bitte karm her, så kan man ikke bygge en væg. Fedest. Det er smart. Det er lækkert. Jeg har minis, hvis der ikke er. Det kunne godt være. Der er ikke åbnet walls. Nej, jeg tror han tilbage. Nej, det kan okay. Hvad færdigt du fik i din kist, Saki? Golden pump. Ja, det gør jeg også. Den lille pump der. Jeg så også nogen, der streamede. Der er sådan nogle bosser rundt omkring, sådan nogle, man kan skyde. De var også i den der trailer. Og bosser.
ja, sådan nogle ting, der svæver rundt omkring. Man kan ikke se dem på mappen, lige pludselig er de der bare. Fjønne, kan du holde den der? Tak. Nej. Okay, ikke rigtigt. Det var ren Starkist, der han. Ja, ja, det er også det. What? Ja, ret voldsomt. Det var bare loot fra Daisy, dem her. Ja, okay. Revolver. Det her er det snøste. Jeg tror, det er blå plus våben. Ja, jeg tror også. Fire trap her. Og det var en. Bare hop op og så bare skyde. Ja, jeg tog mig. Den her har, den er ikke aimbot hele tiden. Jeg ved ikke, om man får det. Jeg ved ikke, bare spille. Nice. Ja, Frombomb. Det er god, god drop ind det der. Det er nok også en AI. Åh, det er kæmpe AI der. Altså, I skulle ligesom om spillet prøve at fortælle os noget. Når du joiner, så. Ja, så bliver det bare AI's. Der er mange i hvert fald. Jeg ved ikke lige, hvad sker. Hvad når vi det her? Han har også skadet 48 hvid igen. Han har 4 HP. Jeg aimbotter ham. Okay, der er faktisk en plan, han redder til selv. Jeg kunne ikke se ham, men. Jeg vil sige, jeg redder ham 2 gange uden at kunne se ham med en stark wipe. Så I skulle han lige lidt bedre af det, han siger. Ja, det er meget bedre. Ej! Det er en over i respawn-vanen, han er ramt. Men, jeg kaster ham af ud i vanen. Han er han nok, han fik ikke rebootet. Han er cracked, der er ikke flere af, jeg skulle. Han er cracked, ham over i respawn-vanen. Ham ved træet, han er... En mere over i respawn-vanen. Der er en tilbage. Han sidder ved det træet der. Han er træet nok. Nå, han sidder. Han er ved bilen eller anden. Luffe, du kan godt lade være med det der. Luffe, for helvede, men ja. Luffe, du skal ikke leve. Der er nogen, der vifter. Vi bliver viftet på noget. Vi sidder derude. En headshot over ved Luffe. Det ene killer, der med nokket. Det er ligesom, om det er landet på midterbygning. Jeg fik den ene af dem. Ja, han skal bare op. Han er dernede. Han er dø. Har vi skjold og ekstra shotguns og alt muligt? Det er jo det medkit, de to medkit. Han gav engang medkittet til Nuffe, det er derfor. Han tog dem bare væk selv. Nej. Ja, han kød, han kød. Kan jeg lige heal dig imens, Bimse? Jeg healer dig. Nej, det kan jeg. Ræb ham! Jeg healer dig lidt. Jeg er nok af lige Bimse, kom igen, Bimse. De to er optaget. Crack. Ej, shit. Nok der. Ej, shit. Han er nok. En der kommer flyvende i sko. Med sådan en bort. Pik. Han er død. Nice. Det er nogle flotte handsker i sko. Du ligner der meget gerne have et kram. Er de lort dem eller hvad? Ej, de er udmærket. Ah, en big pump der. Yep. Mere end rigtigt. Der var ikke en udgang. Snydt. Ja. Der er en lama, hvad fanden? Hej. Endnu en lama. Hvor du siger, det er de der bosser? Jamen, det, jeg siger, de kommer bare rundt omkring på mappet. Det er samme der Galactus, som skulle have spawnet dem. Vi skal ikke bare rundt og lede, og så dropper de vold meget godt loot. Han ramte 90'en en. Han er helt oppe på toppen. Der kan vi ikke bygge. Det var virkelig one pump, det der. Hvordan? Jeg fik den ene. Jeg one pumpede ham. Under eller over? På det samme niveau som mig. Jeg tror, han er over her. Okay. Der var sådan et sted, hvor man kunne bygge en fucking væg. Det er et kæmpe skam. 200? Ja. Yes. Altså, det må de godt fikse. Det var lige at få mig dræbt, det der. Hvor er det, man ikke kan bygge? Her, prøv at se her. Se her. Her, du kan ikke bygge en væg. Ej, det er da noget skamerino. Ja, det er det. Der er nogen, der lander på os. Ja. Han nu. Sorry. Okay. Nader lige landet, jeg ved ikke, om det rammer mig. Jeg kan ikke ramme ham her. Han er knocked. En lige over mig. Lige nede på mig. Det er lidt spændende det her. Ja, jeg ramte ham ikke. Han er low. Han er low. 1 HP. Han er knocked. Ja, jeg er hvor han? Nede i vandet. Ved du ikke? Jeg har match. Jeg har du 12 kills? Ja. Det er simpelthen det, man kalder on fire lige nu, åbenbart. Gønne on fire. Your defense is terrified. Er det med den der, du nakker folk? Nej. Jeg har kun skadet et par stykker. Jeg har ikke fået nogen kills med den. Det er bare en dårlig version af Stark. Jeg har en 91 derovre. Fuck, det var svært. Cracked. Det er på mig. Fuck.
Ja. Jeg har slet ikke så meget. Jeg havde 150 eller sådan noget. Der mangler lidt næsten bil. Det er vildt, om vi havde fået lov til det. Det gjorde jeg ikke. Ej, jinxer lige dig selv. Oh. Overlevede det der. 100! That's a lot of damage. Åh, gud. Nej. Eller bare... Nej. Nej, han er sejt! Nej, det var ham, jeg døde til, der havde sejt. Han var 36, han skulle bare one-shot. Jamen, jeg føler, det føler, at den sker nogle gange med pumpen også. At den begynder at lave det der delay, når man skyder. Eller når man trækker den frem, hedder det. Ja. Også voldsom at gå ud i den fight der, synes jeg. Jeg har ikke nogen match, der kommer op til dig. Hvad er det, du? Nørket en. Det er bort Geo. Nej, Stark. Ind, eller skulle du da? Stark. Jamen, du er også på eventyr hele tiden, Isko, synes jeg. Jeg er på eventyr. Hvor er den? Det kommer en storm ind mod os. Anders, det er... Det er to liv, der har gjort. Jamen, jeg kan ikke... Jeg har ingen match. Det er ligesom Iron Man, Isko, der er lige død. Ja, det var ikke. Han. Han død. Der løber en over ved vores. Der løber to. Der er en på trappen. Han er ramt. Nice. Godt. Tag en burst. Også en. Vi kan alle sammen have guld den her. Men det er en burst. Tag en burst. Det virker lidt sådan som om, at... Er det sådan... Det der er ikke en en... Ja, lidt. Det er sådan meget mønster i dem. At når man får det ene i den ene, så er der også... Ret stor chance for det af de andre. Så vi tager, vi tager et lidt spændende vej her. Ah, ude på vandet. Kom. Ja. Der er noget derovre. Hvad er der derovre? Og det er også et hus. Det er det mere lovlige, sgu. Vi skal ikke ud og synke. Sådan, vi kom først! Nej, jo, ja, jo, det gør vi. Stark Lakehouse. Nå, hvor hukker det. Jeg har ikke mest over 20. Det kan jeg ikke love, fordi der er ikke nogen... Det kan du ikke lade love. Kan du heal her? Service! Teamwork! Holy! Whee! Ja. Nå, de er døde, dem der landte her. Det er det, der ikke havde. Der ligger bare en masse lue. Vi må ikke skifte for sager herude. Okay. Vi skal have bøs. Wait, hvad sand er det der? Hvad for noget? Er det en boss? Er det, sådan er noget, en, ned her. Det er sådan en, der flyver, sådan en, som svæver. Yeah. Okay, så er det den. Okay. Den drop. Skyde på den. Ja, der skal vi derover ind dit. Fordi der er vist meget godt loot i dem. Små drop også ting. Jeg har mange var det. Dorp, man kan se en sniv, og den er meget liv. Ja, den er meget liv. Den dropper også meget godt loot. Du skal jeg har masser. Du kan ikke skyde den. Altså, den har sådan nogle weak points, som kommer. Jeg ved ikke, hvorfor der er ikke nogen lige nu, det ved jeg ikke. Okay, men der står, når den registrerer damage. Åh, oh, måske. Det er godt, man skal tættere på den faktisk, som jeg tænker over. Ja, ja, sådan der. Du kommer nogle weak points. Det er weak points. Så skal du skyde dem. Det er det, der lyser. Det er det, der lyser. Okay, okay. Hallo. Vi kan godt snakke om pengene. Jeg er nødt til, at vi skal What the fuck er det? Hvad er det her mod zonen? Hvad for noget? Den der store robot, der vi fighter mod. Nej. Han er hvid, ham der. Han har ramt 50 ud. Jeg ved ikke, om jeg kommer ind der. Jeg har en medkit. Jamen, det er ikke det. Jeg skal bruge noget hus. Ja, kæmpe clutch. Og et dobbelt clutch. Jeg var så død, det var det er jo et burst kill. Nå, det fik du også. Det virker som om, man finder flere bots, fordi alle folk bare lander det samme sted, så alle i ejste. Ja, det er ret nok. Det er ret nok. Det burde være low. Det er nok også, så. Det er lov også. Oh my god, det bygger alt for meget, så jeg kan blive med. Han er meget gerne. Du får ikke lov til mini hende. Han er en mate. Over night beams er der en mate. Han er nok ham her, der prøver. Det er egentlig stadig. Jeg fik den ene her. Han havde Doom. Oh shit. En, der har superheld. Vi kan bare have en masse superhelde ting. Jeg har en superheld. Okay, jeg har 20 sæk på min. Og så, der er superhelde med her. Jeg tager den her. Så er der en nogle Iron Man gauntlet der, og så spawner vi bare. Jeg har ikke nogen master, han løber efter mig. Kom med, Bimse. Bimse, kom med superhelt. Og... Ja, det charger sgu. Ja, der har jeg lige 8 sekunder, du.
Er det bare pickaxe? Nå. Den så vækker med din... Vel, det er nice. Det var småskuff til sidst. Men han har Thor Mjølner Strike. Hvad helvede? Wait, what? Den havde jeg også. Hvad? Isker, så sådan noget skal du sige? Hvorfor siger du ikke sådan noget, Isko? Vi aner ikke, hvad Thor Mjølner Strike er. Det var det, jeg sagde, da jeg sagde det der. Hvad fanden var det? Fordi Isko brugte det land, hvor han bare lavede et eller andet kæmpe lyn. Jeg ramte også Piers med den. Jamen, ja, så var heldigvis, Isko. Den hopper, den flyver rundt ned fra himlen, altså. Hvor får vi den? Det er sikkert bare ved de der droner. Jeg tror, der er kommet en ny våben med dem, måske. Ja, det er nok der, hvor jeg sidder og muter. Ja, men det er nok meget godt det. Selv tak. Ja, noget Avengers. Avengers? Der er sådan et Avenger-logo. Og der er ikke noget... Jo, der er en kiste der. Nå, okay. Så er der en kiste her også. Ja, skal I købe hotdog, eller hvad? Man kan smadre den her, nå. Jeg sælger hotdog. Så ødelægger du det der køn. Altså, det er en lille dyser. Men det gør ikke, det er jo dig, der ødelægger den faktisk. Er der ikke folk, der vil købe hotdog, eller hvad? Jo, det kunne der være. Der tager du for en hotdog. Jeg tager en 10'er for en hotdog. Ja, første kill. Det er bare lidt bedre. Det er Dr. Jigsaw. Der forstår jeg ikke noget kill ud højre, så du ikke nakker ham endnu. Det har jeg det. Jeg er... Hvor langt... Jeg går lige ind i weeping og farmer... Farmer 500 wood. Ej, shit. Ej, hvem ser på ting at være i live? Ah shit. Jeg tror, han har 10 meter. Hvordan når vi det? Vi kan rift med hunden. Ja, yeah, okay, så det er ikke lige det her game, jeg skal have wood. Ja. Yeah. Det synes jeg er en dårlig redningsaktion. Ja. Vi tager ind til Doom, kønner, så... Kunne du kan bare vende om, fordi der er 5 sekunder, at du når ikke det der. Ja, yeah, men okay. Vi tager ind til Doom. Ja. Yeah. Giver dig. Holy! Nå, så blev I ramt. Oh. Nå, kan du så bare sikre, hvor den skal lande, eller hvad? Ja, ja. Du kan selv bestemme. Ja, vi går ikke huskede igennem ting. Kan I træde? Er det individuelt yeah. Cooldown på, eller hvad? Hvad er der? Nej. Det er lidt så langt trucken kørt. Ja, den kan jeg sgu lige... Ej. Jeg troede godt, I vidste... Nej. Kom, der skyer efter os. Hvad? Syv, sat... Kan, hvor langt kan den nå, så? Den kan nå langt. Okay, ham der har... Du kan godt gemme dig bag, eller hvad? Og fyre den. Okay. Ja. Der er man holdt den inden. Nå, det er... Jamen for helvede, kølle! Hvor altså, skulle jeg vide det fra? Åh, der er en lige hos mig. Hvor du... Wait. Han er ikke noget skjold. Fuck, jeg kan ikke bygge det. Han er i... Nå, vi er den ene. Han er 70. Lyd ned på den. Det var ikke en af shotgun. Kom her. Prøv at komme ind, han er inde. Han... Oh, okay. Ja, han er død. Der er en tilbage. Kan vi nå at få iskur? Nej. Han er Iron Man. Ja. Han prøver at kunne brænde mig, den bitch. Op. Jeg har fyret en hammer derude på. Hvor er han? Lige hernede. Ja. Jeg tror ikke, jeg har nogen mat. Det er ham ikke. Ja, vi skal lige recharge her. Nej, ja, det er det. På. Har du en bouncer, kunde? Ja. Sæt den på den væg her. Ja, jeg er klar. Nå, I er. Ja, der gik nogen helt op. Ah, for kort. Han har ramt 90. Han, hvor rammer det der ikke? Åh. Oh. Nu. Go. Sådan. Hvorfor er det alle de bugger, når de dør? Han fløj bare rundt på min skærm stadigvæk. Det er meget griner, der er nogle nye superkræfter alene.